Som I kan se, så er vi taget på landet. Det er det, fordi jeg som byboer tit har tænkt på, hvad man egentlig laver, når man bor og arbejder på landet. Jeg har en diagnose som udviklingshemmet, men det betyder ikke, at jeg ikke kan finde ud af noget. For alle kan noget. Og derfor er jeg på vej ud til Nalof. Nina har en gård, og hun har masser af dyr. Og Nina har lovet mig at lære mig en masse om, hvad man laver på landet. Og give mig et par gode tricks. Og måske kan I også lære noget. Nå, det er her, du gemmer dig, frøken Nina. Hej, Poul. Hej. Hej. Nå. Er der noget, jeg kan hjælpe med? Du kan lige tro. De sidste æbler her, de skal jo ned. Du kan godt se, der er rigtig mange, der er ned i forvejen. Så bum. Du rev jo ikke træet med. Det var sgu lige før, da. Hva? Nå, jamen, så skal vi lige have lavet det. Alt vel ellers? Ja, stille og roligt. Okay, super. Ved du, hvad vi skal lave i dag? Har du gættet noget? Nej. Noget æble noget. Hvad æble. Er noget med æbler? Æblechutney havde jeg faktisk tænkt. Og hvad er det så? Jamen det er jo sådan noget lidt surt, kan man sige. Sådan lidt ind til kød. Ikke ligesom marmelade, sådan lidt mere stærkt. Nej, hvor har vi været gode. Nu er de faktisk nede. Næsten alle. Skal jeg ryste træet? Ja. Så du får et oveni. Skal vi se, om der er flere? Der var der nogen. Ja, jeg kan da det æble i hovedet på mig selv. Nå, godt. Jamen, tak for hjælpen. Jamen, så er det jo også spændende, du skal smage noget, du ikke har smagt før. Ja. Hvad? Nu når vi nu har så mange æbler, Nina, ja. Ja. Skal vi så ikke lige tage ned til Kær over i Tinglev for at lave æblemost? Det lyder da fantastisk. Har du en aftale med ham? Ja, det har jeg da. Du er så velforberedt, du. Jamen, så går vi bare ind. Men skal vi ikke starte med at lave tøjtløs? Gør vi. Vi tager det bare med skal på, men vi skal have kernehuset af. Og så er det bare sådan nogle grove stykker, du ved, ikke? Så svipser vi det bare op i gryden her. Hvad er en grove stykke? Ja, sådan noget. Nu er du jo udviklingshemmet, ikke? Ja. Men at du er udviklingshemmet, hvad betyder det egentlig sådan for din hverdag? Kan du sådan sige det? Hvis du... For min hverdag, det betyder det, at jeg bor på et bofællesskab. Ja. Har du gjort det altid? Jeg har gjort det lige så længe, jeg har boet i Åbenrå. Og hvor længe er det? 8 år. 8 år? Og faktisk længere, men jeg har været væk på Åbenrå et stykke tid. Og ellers har du boet hjemme ved din mor og far? Ja. Ja. Nu arbejder du jo. Altså, du har jo et arbejde. Du er journalist nærmest, ikke? Ja. Men altså, hvad vil det ellers betyde sådan? Er der nogle ting, man skal tage hensyn til med dig? Jeg har en struktur i min hverdag, som det gør, at min hverdag bliver lettere. Det har du behov for? Ja. Ja. Men ville du kunne bruge selv i en lejlighed, for eksempel? Ikke lige nu, som det ser ud. Nej. Er det sådan noget, du arbejder hen på, at du gerne skulle bo selv? Ja, om for mange år endnu. Ja. Ser du sådan med andre normale unge? Ja, er du sammen med det? Det gør jeg. Jeg har en helt del normale venner, som er normale, og de respekterer mig også, ja. Som jeg er. Ja. Men det er også nogen, det ikke gør. Men så siger jeg bare, ja. I må respektere mig, som jeg er, eller må I slette mig. Ja. Og hvor... eller må I... Forlade min lejlighed, for eksempel. Ja, jamen det synes jeg er fint, at du ligesom siger, altså, at der skal være noget respekt, ikke? Vi alle sammen har jo svært ved et eller andet. Vi er jo ikke verdensmester i alting. Hov, ved du hvad? Nu står du lige og laver pjatfis her. Ej, det er mig, der har krise i dag, kan jeg godt sige dig. Men det der fint er, at der er... hvor mødes I så henne, de der unge mennesker? Laver I sådan nogle... Er det nede i jeres klub, eller hvad? Ja, dem jeg mødes med, det er dem, jeg mødes med i klubben. Ja. Mødes jeg med normale venner, så er det højst sandsynligt på et diskotek eller sådan noget. Ja. Hvor går du på diskotek henne? Jeg har den specielle aftale med ham, det har Sky Club. Ej, der går min søn jo også inde. Jeg kan altid komme ned på tønden. Kan du? Jamen jeg... På tønden? Det er et diskotek. Og jeg troede lige, jeg tænkte, nå, skal man nu have specialtilladelse for at gå på toilet? Nå. Åh,
På Tønden? Ja, det diskotek, det hedder. Okay. Men da det hedder Lafayette i rigtig gamle dage. Okay. Der var jeg ikke decideret velkommen. Ikke for min fætter, han ikke kender sagsen min. Hvorfor var du ikke velkommen? Ja, fordi jeg var udviklingshemmet, jo. Ej, er det rigtigt? Det var da chikane. Ja, ham der styrte diskoteket, han synes ikke udviklingshemmet var velkommen. Udover den normale dag, hvor de havde diskotek på udviklingshemmet. Ja. I weekenden var jeg ikke velkommen. Nej. Det fik I lige en snak om. Er det også noget, du vil sige til andre, der for eksempel er udviklingshemmet? Ja. Altså, at vi skal have nogle rettigheder, vi skal have lov til at gå på diskotek, eller få et fritidsjob et eller andet sted, eller sådan noget. Kunne man ikke godt det? Jo. Jeg havde aldrig kunne få et normalt arbejde. Nej. Hvad er et normalt arbejde i din For eksempel Føtex, Fona, campingforhandler. Altså, kunne du ikke have sådan nogle lidt andre funktioner? Altså, jeg tænker, hvis du nu for eksempel var i Føtex, så kunne du vel i princippet godt stille varer på plads og vide noget om et område. Kunne du ikke? Vil du ikke kunne sætte dig ind i det? Jo, jeg er god til regninger og sådan noget. Det er gerne til at vide, at jeg var den bedste i kassen til hovedregning. Til hovedregning. Vil du kunne sidde ved kassen, eller bliver du for forvirret? Lidt for forvirret bliver man. Ja. Men du kunne godt for eksempel stå og så have ansvaret for frugt og grønt. Ja. Og lære noget om grøntsager, og så når folk de kommer og spurgte dig og får sat på plads og får til at se pænt ud og sådan noget. Netop. Jamen tror du egentlig ikke også, at det ville være bedre, hvis vi så flere udviklingshemmede sådan rundt i de der funktioner, som vi egentlig er ude i, altså ude i supermarkedet og sådan noget? Jo. Altså er der mere respekt om det, hvis I kommer sådan lidt mere ud i det almindelige samfund? Jo, men nu har jeg jo kanon godt arbejde. Ja, det har du. Nu skal du lave dit ynglen. Mm. De her fætre. Ikke? Og der, det der er vigtigt, når man laver dem her, det er jo, at vi tager kernerne ud, og at du vasker dine fingre. At du ikke lige pludselig klør dig op i øjnene eller et eller andet. Så har vi balladen. Så alt det, vi har lavet med røg og løg og alt muligt, det er ingenting. Så hvis du skal toppen af, flækker den ned igennem, og smider kernerne herop i. Og så skyller vi den lige en gang. Så er det bare fantastisk. Så. Der er ingenting det her. Ej. Nu skal det ikke udfordre det, fordi lige pludselig så går det altså galt. Så går du lige hen og skyller, og så skal det bare snittes fint. Kender du de etfede svidløg her? De dovne svidløg? Nej. Prøv at se, i stedet for alle de der små fætre, der er hele vejen rundt, så er det bare et. Det synes jeg jo altså er kanonsmart. Det er jo sådan lidt små dovne. Kan du huske det der, jeg lærte dig med at lægge hånden hernede på? Holder her. Flad hånd. Kør den her op og ned. Bum, bum, bum. Og den kan godt køre højere op. Så samler du det hele i en stak, og så kører du frem og tilbage. Se, hvad du kan. Så. Der breder sig en duft, der jeg ved ikke hvad. Nu har jeg lige et spørgsmål. Jep. Hvordan gør jeg det? Nu skal jeg mig. Ja, sådan. Aldrig der på den her side. Altid heroppe på den flade. Så kan du ikke skære dig. Og så gør du nemlig lige det her. Skal du se, jeg får lige at samle det. Sådan. Bup, så den her på, og så er det bare heroppe i. Ja. Så kører den lige. Så tør du af på grunden. Ja, lige præcis. Ved du hvad? Det kører bare. Sådan. Ved du hvad det her er, jeg står og skærer før? Nej. På duft til dig. De har i hvert fald noget stærkt nu. Ingefær. Det lugter da godt. Ja. Giver en fantastisk smag. Trods hvor vi har udviklet til mig og min kæreste og der. Og din kæreste også, ja. Ja. Mm. Så har vi sådan en tradition. Vi snakker med normale mennesker og sådan noget. Ja. Og holder sammenhold der. Ja. Jeg tror i hvert fald, rundt regnet af de venner, jeg har på Facebook, er i hvert fald de 700, de er normale. De 700? Ja, jeg har 12, jeg har lidt over 12.
1200 venner. Nej, står jeg lige og bliver ukoncentreret. Du skal lige, det der, så skærer du fingrene. Lige præcis. Men det er jo super, altså, og de er også sådan, altså, de bliver ikke røde i hovederne, hvis, altså, du ved, det der med at spørge dig om, altså, at man synes, ej, skal jeg spørge ham, om han er udviklingshemmet og sådan noget, det er lidt pinligt. Men det ved de, det er godt, ja. Ja. Og det er ikke, og du synes heller ikke, det er pinligt, når de spørger og sådan. Nej. Du vil hellere have, at de spørger. Jeg vil hellere have, at de spørger, og så får man et svar. Ja, lige præcis. Men hvis vi lige skal opsummere på det her chutney her, vi har lavet, så har vi taget 3 store løg, hakket dem groft, 1 kilo æble, vi har taget 2 chilier, vi har taget en citron, hvor vi har skåret citronskallen. Kan du se her, taget det hvide af og skåret citronskallen super tyndt, og ups, og det er flyvende, og citronsaften. Så nu står ligesom de her ting hernede i gryden. Nu skal vi have 1 liter æbleeddike, og så skal vi have nogle rosiner, og så skal vi have noget brun farin, og vi skal have noget sukker. Og alt det her, det kommer vi op i gryden, så skal stå og koge cirka en halv times tid, smager vi til med salt, og så ser vi, hvor den er. Og så vupti, så har man faktisk en chutney, som er fantastisk. Og så hvis den ikke er sød nok? Jamen chutney, den skal ikke være så sød, den skal have sådan lidt sødme og lidt surt og lidt sådan, men vi smager på det, fordi det er os to, der skal synes, det er fantastisk. Okay? Så hvis du siger, den mangler lige lidt af det ene og lidt af det andet. Hvad bruger man en chutney til? Jamen, det er lidt ligesom sådan en sovs, kan man sige, ikke? Ligesom du ville have sovsen til. Sådan fantastisk til alle sådan nogle kødting. Hvad for nogle kødting? Jamen, det kan være hakkebøffer og koteletter og en pølse i stedet for ketchup. Der er lidt mere varme i den her, end der er i en ketchup, ikke? Men altså, det er sådan ligesom sådan en kold sovs, kan man sige. Ja? Ja, okay. Så nu jager vi simpelthen alt det her i. Og det brune farin. Og rosinerne, fordi de har jo også noget sukker, og så er det bare hele æbleeddiken i. Hele? Mm. Jamen, det ser jo skønt ud, synes du ikke? Det ser rigtig, rigtig godt ud. Ja, nu bruger jeg lige fingrene, fordi det synes jeg faktisk, det kan vi lige så godt. Det er jo dem, der sidder tættest ved hånden. Nu sætter vi den over og koger lidt. Jeg tror altså lige, jeg giver den en snært salt her, så den lige... Altså, hun giver den for meget salt. Nej, men altså, du er jo lidt... Du vil jo både have chili og salt, og jeg ved ikke, hvad alt muligt i. Eller... Jamen, det nu koger, Nina. Ja? Kan du så ikke lige køre ud til mosteriet og få lavet nogle æblemost? Jo, det var en god idé. Ved du hvad, så får jeg bare lige Henrik til at komme ind og slukke for det, for ellers så tror jeg ikke, resultatet er så godt, når vi kommer hjem igen. Så kan du komme ud der? Ja. Ja. Der er masser af plads. Så. Jeg er nødt til at have en helt stak æbler. Der kom et kambolage der med bilen. Så er det spændende at se, om Christian er hjemme. Han er hjemme. Jo, goddag Christian. Jo, og velkommen. Tak. Nå, har I lidt æble igen, vil lave til most? Ja, det har vi da. Jamen, skal vi ned og se, hvordan vi kan gøre i det? Det er fantastisk, glæder vi os til, gør vi ikke? Det glæder mig. Ja. Det glæder mig til at prøve det. Kom indenfor. Og smage det. Og smage det. Hva? Det er snart det bedste. Ruller nu. Det er godt nok noget lettere at lave råkost hernede ved dig, Christian. Det går jo lidt, hva? Ja. Så er der saks hus med smæk. Men så har du kernhus med her. Så har jeg kernhus med, ja, det er rigtigt. Ja. Det er grovfodret, ja. Hold op. Så, men nu er de så klar til at få presset. Nu er de hakket i små stykker, så vi kan presse saft ud af dem. Fantastisk.
Ja. Er det, gør man det med fødderne, eller hvad? Vi har sådan et lidt udstyr her, så vi kan presse. Så vi kan gøre det med. Ja. Det er ikke ligesom, når man skal lave vin. Ej, et helt. Vi skal jo ikke have et forgæret her, så det vil godt holde nogen under det. Så det er uden surtær. Ja. Godt, Poul. Du slaver. Jeg tror, du skal herover. Om. Og så skal vi have en op til jer. Men det er sådan noget industrimaskine. Det er ikke sådan noget her til... Ej, jeg vil lige sige det her. Det er ikke meget industri. Der har de jo store maskiner med bælter og sådan noget, hvor de presset. Men det her, det er sådan et lidt forvejst hjemmemosteri. Er det sådan et, man kunne købe til noget hjemmemosteri, hvis man synes? Ja, det kunne man godt. Så er de normalt lige de rustfri stål og sådan noget. Så er de... Så er de træ, ikke? Jo, så er de træ eller aluminium eller sådan noget. Ja, vi dyrker en masse jordbær og sådan noget. Og så vil vi gerne lave en jordbærsaft, så laver vi sådan en mosteri her, så kan vi jo lave æblesaft og jordbærsaft og ja, mange forskellige ting. Kan man lave saft af alting? Ja, det kan du jo næsten. Altså. Okay. Men skal man gøre noget, altså for at det holder sig, skal det have termon, eller skal det have et eller andet? Skal man tænke på noget som konserveringshalløj? Altså, vi gør jo det her til, vi varmebehandler det, det vil sige, vi varmer op til godt 80 grader, så bliver det pasteuriseret på den måde. Okay. Og det vi gør nu her i den her, det er, at vi har puttet selve æblemassen ned i. Og så er det en ballon inde i midt i. Den fylder vi op med vand. Og det vandtryk, det presser simpelthen æblesaft ud igennem siden her. Men alle kan komme med, hvis man har et æbletræ derhjemme, så kan man komme ud til dig, og så indlevere sine æbler og få presset most. Ja, vi presser simpelthen most på privat, hvor vi så... putter det i en beholder, og så tager jeg det ind, og så holder vi et adskilt, så hver enkelt får sit eget æblemost med hjem. Man får sit eget æblemost med hjem her. Så åbner vi simpelthen bare for noget vand her. Så kommer det vandtryk ind i den røde ballon, der er inde midt i det. Så skal vi da til at smage. Det er lige præcis det, vi skal. Ej, spændende. Du kan også tage herfra. Det er ligesom en anden fadøl. Ja, det er med skum over. Ej, se. Skål. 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 Det smager rigtig godt. Skål. Øj, flot farve, hva'? Det er rigtig godt. Altså, der kan du jo smage rigtig smag i de friske æbler. Det smager virkelig frisk æble. Så har vi fået varmebehandlet det her til æblemost her. Hvorfor skal det? Ja, nu har det ændret farve, hva'? Ja, nu er det endda en lille smule farve, hvis det bliver varmebehandlet. Hvorfor ja. Skal det egentlig varmebehandles? Jamen, det skal det jo for, at det kan holde sig. En helt frisk most, den kan jo kun holde sig i 3-5 dage. Så begynder den at gære, så bliver den faktisk til cider. Så derfor så varmebehandler vi alt, hvad vi sælger. Okay. Og tager så bare hjem i den her pose? Nej, så tager jeg lige et par kartonger her, som vi kan putte med i. Okay, nå, spar. Det. Så er det ligesom vin på kartongen her til. Super fint. Ja, det kan du da også lige. Ja. Skal du huske der, hvor hullet det er, Poul? Det der, hvor den skal ud. Der skulle lige have tappen fremad. Ja, det er lige den anden vej. Så. Perfekt. Jamen, så skal vi jo hjem og lave bålmad. Ja, og så kan vi få noget æblemost til at drikke. Kan du snart drikke mere? Ja. Altså, jeg har sagt til dig, det er ikke noget med at skulle ud bag en busk, fordi nu har du drukket alt for meget herinde. Det er klart. Men LH, det smager godt. Det håber jeg da også. Ja. Moin. Moin, moin. Så fik vi sgu lavet æblemost, du. Ja, og vi har fået 3 liter med hjem. Fantastisk. 9 har vi fået. Menuen i dag, det er jo den der chutney, vi har lavet. Ja. Og så er det hjertesalat. Hvordan laver man det? Jamen, det er, altså hjertesalat, det køber du jo. Det er de der små, bløde salathoder. Så flækker man dem. Sådan at de stadigvæk er på stokken, og så bliver de ristet af nede på vores varme plade, lige med noget smør og noget olie. Og så sammen med koteletterne. Og så giver vi koteletterne noget krydder og noget af det der salt, vi lavede en gang. Ja. Og noget peber, og så det der. Og ved du hvad? Så er der jo den der special surprise. Hvad er det? Det er, at vi skal lave popcorn på bålet. Ja, undskyld mig. Nu er det jo sådan, jeg kan ikke tåle popcorn. Det passer da ikke. Det gør det. Kan du ikke tåle popcorn? Nej, jeg bliver simpelthen skidt af det.
Vi streger popcorn af programmet. Vi laver ikke noget, du ikke kan tåle. Så er det bare det. Jeg får gården i maven her. Det skal du ikke. Så det vidste jeg ikke. Ja. Altså, jeg har aldrig hørt om nogen, der ikke kunne tåle popcorn. Men så mødte jeg lige dig. Nå, Poul. Var det ikke i dag, du skulle køre? Jo. Skal du prøve? Ja, hvorfor skulle jeg ikke det? Ja da, selvfølgelig. Så bytter vi lige. Vi bytter lige om. Så tror jeg lige, jeg tager solbrillerne af, fordi nu det her det skal jeg bare have med for fuld styrke. Nu er vi jo på privat vej, så der må man jo godt. Nu skal lige, du skal gøre lige, hvad jeg siger. Ja. Foden derpå. Og så lige så stille op med den og ned med speederen. Lige så. Nej. Ja, jeg tør. Så. Stille. Du skal lige kigge på vejen, så skal du styre. Det kører der bare. Nu skal vi rundt i et sving. Kan du det? Hvor var bremsen? Kan du bremse? Prøv at komme. Ja. Det gik sgu meget godt. Hej. Hvad fanden var det? Kom lige så stille op med den der. Ja, ja. Og så skulle lige styre ned på vejen. Prøv at koncentrere dig om at kigge på vejen. Sådan. Så kører du. Følg vejen rundt lige så stille. Følg vejen. Du kører bare lige så stille. Kom, følg vejen. Ja, bare bliv ved. Poul for fanden, nu kører vi jo rigtig fin tur. Hva? Så, og så kobler du ud nu og trykker på bremsen. Nu har jeg altså været ude at køre, Nina. Prøv lige at tænke. Tror du, jeg nogensinde får køre godt? Nej, det tror jeg altså ikke, Poul. Det tror jeg altså ikke. Men altså, jeg vil sige, du er ikke, du kunne godt køre markræs. Det kunne du jo godt. Altså, hvis man havde en eller anden gammel spand, og du kunne køre herude, kunne det ikke også være lidt sjovt at prøve at skifte lidt gear og sådan noget? Jo. Fordi til sidst, der gik det jo faktisk rigtig godt. Ja. Lige når du koncentrerer dig. Ellers så var vi jo ved at køre ind i et hegn og ud i en sø og køre en hund over, jeg ved ikke hvad. Men altså... Hvad var det sket, hvis jeg var havnet ude i søen? Ja, ved du hvad? Så havde vi skrædet af grin, så jeg er bange for, at vi ikke var kommet ud af bilen, fordi vi havde grinet så meget, så vi slet ikke kunne sanse og komme ud af den bil. Nu skal du bare se, at nu laver lige sådan en trick, når man nu steger, så er det altid godt at stege i olie og smør. Hvad skal vi have steget i dag? Vi skal have stegt vores hjertesalat og koteletten. Og så har jeg jo faktisk det her hjertesalat, og der vil jeg lige vise dig. Skal du lige se det? Det her det er hjertesalat, det var det, der vi snakkede om, hvad hulen det nu lige var for noget. Og det kan man faktisk godt riste på en pande. Ja. Og der gør man lige det, at man lige skærer lige det her gamle af. Det fører også her, man kan tjekke, hvor frisk salaten er. Det må ikke være for mørkt, så når man står nede i supermarkedet, så holder man lige sådan her op. Og hvis det er rigtig mørkt, så er det bare for gammelt, så skal man lade det ligge, så skal man tage noget andet. Fordi så er det lidt lang tid siden, det er blevet skåret af stokken. Prøv at se, hvor flot den er herinde. Ja, hold det ved. Ja. Så bliver den bare lige skåret halvt igennem. Swoops. Sådan. Og så skal den lige have lidt olie. Og ikke mere da. Er du tos, mand? Så det syder og bobler herhenne da. Og så var det vores fantastiske salt her, vi havde. Ja, det er der ikke meget mere tilbage i. Det er faktisk. Det har vi brugt flittigt. De der to mangler, dem kunne lige komme på. Sådan lidt over det hele, så det ikke kun er i det ene hjørne. Jep. Og du må også gerne lige komme det på vores salat op. Salt og peber. Nå, hvad synes du selv? Hvordan synes du selv, det gik med det køren der? Jeg synes, det kunne godt have gået bedre. Synes du ikke, det var sjovt? Jo. Jeg synes, det var kanon sjovt.
Ja. Hvordan gør man så det her? Prøv at se her. Sådan. Sådan. Ja. Nu har vi lavet os skoene her. Ej, tusind tak. Tror du, vi får drukket 3 liter i dag? Altså, jeg vil sige, det du lagde ud med derude, der har du jo et massivt forspring. Skål. Kan du huske, at vi er ude af mange køer? Ej, Poul, det var du altså også glad for. Alle de kokasser der, det synes du var super, ikke? Nej, det var det i hvert fald ikke. Og jeg kan også huske, den var ude og fange... Gæs? Gæs, ja. Men eller da vi skulle fange får. Hva? Ja, tak. Det var altså også et højdepunkt, det synes jeg nok da. Så... Jeg er frisk på en lille afslutningsquiz. Ja, åha. Det bliver næsten lidt vemodigt, synes jeg. Ikke? Hvor mange forskellige slags æbelzoner, sorter, findes der i Danmark? Ej, det er mange da. 18, 27 eller 31? 31. Det er praktisk forkert, det er praktisk 27. Er det 7? Nå. Men hvis I så siger i hele verden, ja, så, kan er ikke sige det, 100, så er det praktisk 116. 116 æblesorter? I hele verden. Hold da op. Jeg skal ikke sige navnene, skal jeg? Prøv at nævne, se om du kan nævne 5. Inge-Marie. Ja. Discovery. Ja. Sunrise. Ja. Gråsten, selvfølgelig. Ja. Elstar. Ja. 5. Og selvom du ikke har svaret rigtigt på quizzen... Nej, men næsten rigtigt. Næsten rigtigt. Jeg kunne sige 5 æblesorter. Gælder det? Det gælder sådan set godt nok. Ja, godt. Så har du lige godt vundet noget, men det skal jeg lige op og hente. Eller hente. Jeg er altså spændt, det kan jeg godt sige dig. Nej! Det er i hvert fald noget, hundene kan lide. Nej, Poul! Nej! Hold op, mand! Primo, gå væk. Nej! Poul på landet, tak. Ej, hvor er det flot. Tak skal du have. Det var så let. Nej, den er flot da. Man må godt lige smage, ikke? Om tingene er i orden. Hvad vil du helst have? Vingummi? Nej. Hold fast, mand. Nå, men Poul, nu er det jo altså ikke fest og ballade det hele. Vi skal lige have vores hjertesalat heroppe på. Det kan godt være, at vi skal tage ned den anden, end hvor der er mere fedt der. Læg det med snitsiden nedad. Lige præcis. Lige præcis. Sådan. Det er bare klasse. Så. Hvad gjorde du af de klassene? Det havde jeg her. Tusind tak. Og skål. Og skål. Ej, det bliver en fest. Sæt du dig ned på kassen, så arrangerer jeg lige her i dagens anledning. Værsgod. Og velbekomme. Tusind tak. Og så er der fri æblemost til alle. Nu skal jeg høre, hvad du siger. Ja, så god. Kød af den. Og hvad siger du til det andet? Den er meget sød. Sød? Jeg synes, den er meget god, den der chutney ind til krydet. Jo. Jeg synes, jeg kørte det fint. Du kørte det rigtig godt, da du lige kom i gang og lærte det der med koblingspunktet. Så kørte det da rigtig godt. Vi havde kun tyggegummi ud i hele bilen én gang. Ikke? Og var ved at, det var godt, vi havde sikkerhedsdeler på, så vi ikke var fløjet ud gennem ruden. Ej, men så synes jeg da, at du lige koncentrerede dig alt det der, så gik det da rigtig godt. Så kørte det da hele markvejen rundt. Yeah.